I løbet af den kommende tid skal ca. 600.000 private ansatte og de private virksomheder have ny overenskomst. En overenskomst er en aftale mellem arbejdsgivere og medarbejdere, der blandt andet bestemmer løn og arbejdstid, forhold under sygdom og barsel, ferie og pension. Overenskomsten skal fornys jævnligt, typisk hvert andet eller tredje år. Det er ikke politikerne, der bestemmer her, som det er i mange andre lande. I Danmark er det medarbejderne og virksomhederne, der forhandler om løn og arbejdsvilkår. Det er det, vi kalder den danske model. Forhandlingerne er en demokratisk proces. Mens fagforeningerne er medarbejdernes stemme, taler arbejdsgiverorganisationerne på virksomhedernes vegne. Typisk starter forhandlingerne i industrien. Når de har opnået det, man kalder et gennembrudsforlig, forhandler alle andre inden for de rammer. Når næsten alle aftaler er forhandlet færdige, mødes Dansk Arbejdsgiverforening, der repræsenterer alle arbejdsgiverorganisationerne, med fagbevægelsens hovedorganisation, der repræsenterer alle fagforeningerne, for at sikre, at alle får en ny overenskomst. De mødes hos forligsmanden, som er valgt af staten til at hjælpe parterne med at blive enige om det sidste. Forhandlingerne slutter, når DA og FH er enige om forligsmandens mæglingsforslag. Mæglingsforslaget er et dokument, der indeholder alle overenskomster i en samlet pakke. Men det er ikke nok, at DA og FH er enige. Nu skal arbejdsgiverne og medlemmerne af fagforeningerne stemme om, hvorvidt de kan bakke op om de nye overenskomster. Hvis det bliver et nej, har DA og FH mulighed for at mødes igen, for at se, om de kan blive enige. Lykkes det ikke, udbryder der stor konflikt efter 5 dage. Så kommer medarbejderne ikke på arbejde, og arbejdsgiverne nægter at modtage medarbejderne på jobbet. Og så går Danmark i stå. Hvis parterne ikke selv kan løse konflikten, kan regeringen blive nødt til at gribe ind. Så bliver det politikerne, der bestemmer, hvordan overenskomsterne ser ud. Men hvis der er flest ja-sigere, så får alle en ny overenskomst med bestemmelser for løn, barsel, ferie osv. En ny overenskomst, der typisk varer de næste 2 til 3 år. Og så kan tandhjulene fortsætte i virksomhederne og sikre et produktivt Danmark med ordnede arbejdsforhold for både medarbejdere og arbejdsgivere.